Det er frihed under ansvar. Passer du dit job, så kører det. Lige præcis den her bygning, der er historien, at det der IC3-tårn, de er lavet i gamle dage. Ja, det er faktisk et stykke Danmarks historie, P. Olesen er i fuld gang med at nedbryde. Nærmere betegnet de gamle Scandia-togfabrikker i Randers. Omkring 97% af sådan en bygning skal genbruges. Regner man vel at genbruge. Det er kun det, der havner i deponiet på lostpladsen. Altså. Det kan være malinger, som det står i de hvide poser der. Det er det. Projektet i Randers er blot et af de mange steder, som Per Olesen er i gang med lige nu. Vores kunder i dag, det er jo lige fra ham, der har fået en carport, der skal rives ned og har lavet en ny til sygehusbyggerier, til nedbrydning af store kraftværker. Det er simpelthen det er alting. Det er kommuner, det er private, det er developer, det er hele paletten. Og vi kører i dag også fra, kan man sige, forskellen fra før og fra tidligere, der kørte vi måske mere lokalområderne, men nu kører vi. I dag kører vi både i Skagen og vi kører i København. Og stort set alt dagen imellem. Det hele startede dog mere beskedent. Faktisk var der kun én medarbejder til at starte med, nemlig Henriks farfar, Peder Olesen. Farfar han begyndte at rive nogle få hus ned for, ja, hvad der vel er, 55 år siden nu. Så har min far og onkel drevet videre i rigtig mange år. Nu er vi er fire af tredje generation, og stadigvæk de to gamle, kan man sige, de to seniorer, er stadigvæk aktive i virksomheden. Og så er vi op, hvor vi gik fra farfar, som var den eneste ansatte, op til vi er i dag omkring 180 ansatte. Så det er en kæmpe udvikling. Ja, der er sket lidt. Ja, og man kan sige, vi er flyttet fra at komme fra ude i Vestjylland, ude ved Herning Fasteholdkanten, og har været hen over Vonge, Stenderup, og er endt i dag med hovedkvarter i Hovedgård. Og har anlæg både i Aarhus, Hovedgård, Fredericia og Roskilde. Miljøsanering, hvor farlige stoffer som asbest, PCB, bly, zink og skimmelsvamp bliver udskilt fra de bygninger, som P. Olesen brækker ned, er blevet en stor del af arbejdet. Jamen, før i tiden, kan man sige, der tog man jo meget og brækket husen ned, og så kørte man på lossepladsen med langt størstedelen af varerne. I dag der er jo et kæmpe fokus på grøn omstilling i forhold til, hvad gør du ved varerne? Kan de bruges igen? Er det direkte genbrug, upcycling eller er det forbrænding? Og man kan sige, jamen, det er noget, vi ser ind i dag og udvikler på hver dag. Vi kører mere og mere til direkte genbrug, som byggematerialer, folk kan bruge. Vi kører rigtig meget til genbrug, til upcycling, kan man sige. Træ til spånplader, så folk de får nye køkkener. Det får de så ikke helt nyt, det bliver genbrugte spånplader typisk. Glasset bliver lavet om til nye glas igen. Og sådan fortsætter vi, betonen bliver knust, genbrugt. Så 90% som minimum og plus bliver genbrugt til andet i dag. Det er en 352 RF'er. UHD hedder den, fordi vi kan montere en langarm på den. Og hvad kan den? Den kan gå op i 29 meter af langarmen. Og maskinen den er blevet ombygget fra en standardmaskine, så den vejer jo, som den holder her, ca. 65 tons. Det er mere kunsten i at få det skildladet, for det nemmest muligt skildladet, hurtigst muligt. Fordi det skal sorteres mere og mere i dag. Altså, vi skal jo kildesortere næsten det hele. Altså, det er blevet værre og værre med alt det der. Eller bedre og bedre er det sådan set. Det er ikke godt nok for miljøet, ikke også? Man skal passe på, hvad der kommer ned til en, når man kører og klemmer ned i højden, ikke også? Det skal man helst have lidt på afstand hele tiden. Der er stor fokus på sikkerhed, selvfølgelig er det. Altså, det er store maskiner. Heldigvis dem, der kører maskinerne i forhold til det, kender dem, de arbejder sammen med, og kender maskinerne 100%. Så den del er der godt styr på, men også i forhold til indvendige rydninger og sådan noget, har vi kæmpe fokus på sikkerheden. Altså, det skal være i orden. Vi skal alle sammen hjem til aften på en ordentlig måde. Det er det ingen tvivl om. Det er stor fokusområde. Det er det.
Vi var jo på Nordlandsværket i knap 3 år og brækket ned der, og bygningen der var 55 meter høje, hvor toppen blev hejst ned, og så skulle vi så tage resten fra 30 meter med den her. Hvordan var det? Jamen, det var kæmpe store jernbjælker, der blev delt, og så skulle jeg så give dem et skub, så de faldt ned foran mig. Det var sådan, første gang man skulle gøre det, det er altid lidt spændende. Men altså, det gik, og det er jo, ja, det gik godt, og det gjorde det hver gang, så det var perfekt. Ja. Der er altid lidt spænding ved det. Det er frihed under ansvar. Heroppe, der går jeg alene og så er sammen med Palle herinde, og så finder vi to ud af det. Det er ikke sådan, der kommer nogen rendende i tid og utid, at vi skal gøre dit og gøre dat, og der er ikke. Det er frihed under ansvar. Passer du dit job, så kører det. Der har jo været mangel på arbejdskraft i en del år, ikke også? Vi har heldigvis en god skare af medarbejdere, der har været her i mange år, som vi er rigtig glade for. Som formentlig også er glade for at være her, det håber vi jo da, og prøver på at holde på dem. Og prøver at tiltrække nye, også i kraft af den grønne omstilling, gode forhold. Men det med den grønne omstilling, ser vi det som et trækplaster også for yngre arbejdskraft, der gerne vil lidt mere med den grønne omstilling. Vil lidt mere end bare lige løn, altså være en del af noget større. Prøve at rykke noget, og det ser vi stort potentiale i forhold til medarbejderne også, at få den arbejdskraft, vi skal bruge fremadrettet. Jamen altså, der er ingen tvivl om, at fremtiden kommer til at byde på mere genbrug, mere direkte genbrug, stort set af alt, der hedder byggematerialer. Når vi finder de teknologier, der skal til, for at vi kan levere varerne i den stand og til den pris, kunderne ligesom kan bruge det til, så bliver det et kæmpe marked. Det ser vi da frem til, og digitaliseringen ser vi også ind i kæmpe store fremskridt på. Altså vi er allerede, alle vores folk er udstyret stort set i dag med iPads, hvor vi kører alle vores kvalitetssikring og det henover. Og det vil kun blive med at udvikle sig, også i forhold til det grønne. Altså alt skal dokumenteres. Vi ser jo ind i fremtiden næste mange år, at der er masser af spændende opgaver at tage fat på, og en virkelig god udvikling og potentiale for det. Så det ser vi meget frem til. Det bliver spændende fortsat.